Vi startede med at sætte masser af slanger til en, hvad hedder det, vandhane, så den ligesom kunne suge luften. Mm. Og slangerne gik så hen til et reagensglas, hvor der var vand og blommotorol blot. Derfra så var der så også en slange fra reagensglasset, og den slange skulle vi ligesom bruge til at få dampene ind i reagensglasset. Derefter begyndte vi med at smelte svovlen, og det blev ved med at smelte og smelte. Derefter brugte vi den anden ende af rørene til at indtage gasserne fra svovlen ned til reagensglasset, hvor der var vand og promtimol blot i. Nu kan vi se, at vandet og promtimol blot bliver gult på grund af svovlgassen. Nu har vi bevist, at når svovl kommer i kontakt med vand, bliver det lavet om til svovlsyre.